Den første del af Danmark, som hedder Jylland, strækker sig i længderetning mod nord og måler 3 dagsrejser, hvis man drejer af til Fyn. Men hvis man tilbagelægger vejen fra Slesvig til Aalborg i lige linje, så har man 5 eller 7 dagsrejser. Det er Kejser Ottos vej lige op til Vendsyssel og det yderste hav. Jyllands bredde er temmelig stor ved Ejderen, men derfra indsnævres det lidt efter lidt, ligesom en tunge, til den spids, der hedder Vendsyssel. Der ender Jylland. Derfra er den korteste overfart til Norge. Jordbunden der er gold. Med undtagelse af de steder, der ligger nær floden, ser det alt sammen ud som en øde mark. Et saltland og en vældig ørken. Vel vrimler en hver egen i Germaniens skrækkelige og dybe skove, men Jylland er dog endnu mere skrækindjagende end andre egne, og det skys til lands på grund af mangel på afgrøde, til vands på grund af sørøvers angreb. Det befindes knap dyrket på noget sted, og er knap egnet til menneskelig bosættelse. Hvor derimod havarmen skærer sig ind, der rummer det meget store byer. Dette land gjorde kejser Otto engang skatskyldig og delte det i 3 bispedømmer. Magister Adam af Bremen skrev den første længere beretning om Danmark omkring år 1070. Han kunne ikke lide Jylland, magister Adam. Et skrækindjagende land, kaldte han det. Kun ude ved fjordene mod øst fandt han det civiliseret. Det er om disse fjorde og indskæringer, denne fortælling handler. Fra syd til nord ligger de og strækker sig med lange arme ind i Jylland. Flensborg Fjord, Åbenrå Fjord, Haderslev Fjord, Kolding Fjord, Vejle Fjord, Horsens Fjord, Kærlø Vig, Æbeltoft Vig, Randers Fjord, Mariager Fjord. Historien om Østjyllands fjorde begynder 1000 år før Adam af Bremen. Den begynder med grundlæggelsen af det danske landskab. Dengang, da den sidste istids kæmpe bræ lå tyngende over landet. For omkring 120.000 år siden begyndte isen at brede sig fra Skandinaviens fjelde. I tusinder af år voksede den bestandigt, til hele Skandinavien og Nordeuropa var dækket af en kæmpemæssig bræ. Indlandsisen var ikke en stor død flade, der bare lå stille oven på jorden. Den var under stadig bevægelse, uafbrudt formende det land, den havde taget i besiddelse. Undervejs fremad rev isen større eller mindre stykker af underlaget løs og førte det fastfrosset med sig frem. Hvor isen nåede varmere områder og begyndte at smelte, opstod israndslinjer. Her aflejredes det medførte materiale gradvis i større og større jorddynger, de såkaldte moræneaflejringer, der stod tilbage i landskabet som bakkede høje, da iskappen smeltede bort. Ned midt gennem Jylland stod isranden i en længere periode og byggede den jyske højderyg op. Efterhånden som klimaet blev mildere, rykkede isranden tilbage mod Østjylland. Derfor kan man også her finde det samme bakkede terræn som i den jyske højderyg. I bræen opstod store spalter, hvor smeltevand fra isens overflade sivede ned og samlede sig i floder mellem selve iskappen og jordens overflade. Det strømmende vand rev sand og grus med sig og gravede derved de dybe render i jorden, vi nu kalder tunneldale. Under pres af isens vægt blev vandstrømmene tvunget ud mod isranden, altså vestpå og op ad bakke. Sådan ligger det østjyske land endnu i dag, furet og bakket, skabt af istidens umådelige kræfter. Ved isranden væltede vandstrømmen ud gennem gletsjerporte, ud over de isfri områder, hvor de aflejrede deres indhold af sand og grus. På den måde opstod hedesletterne i Midt- og Vestjylland.
Efter istiden strakte et vældigt landområde sig fra England i vest over Danmark til Sverige i øst. Men for omkring 7.000 år siden begyndte landet at sænke sig. Vesterhavet opstod samtidig med, at vandet trængte ind mellem Danmark og Sverige. Gradvis ændredes kysten. Bestandigt voksende og bredende sig over det vigende land, fyldte havet de østjyske tunneldale ud, så fjordene opstod. Hvor havet mødte landet, bosatte mennesker sig. De slog sig ned herude ved fjordene. Havet havde bragt føde med sig, fisk, sæler og småhvaler, og let tilgængelige muslinger, snegle og østers. Slægtled efter slægtled vendte tilbage til det samme sted på kysten. I omkring 1000 år lejrede de sig her på den samme boplads, og efterlod for hvert besøg et lag af østerskaller. Men nye folk kom op i landet, folk der kendte til agerbrug, og som bragte husdyr med sig. De ryddede skoven og slog sig ned, hvor jorden var frugtbar, som her ved de østjyske fjorde. De rejste selv monumentet over deres tid, Stendyssen. Andre folk kom siden. De havde med sig det gode metal, bronze. Deres spor i det danske landskab blev talrige kuplede gravhøje. Der kom en tid, hvor fjordene fyldtes af lange, sejlførende både med mænd, der ville søge lykken ved sværet i rige lande ude mod vest. Når døden hentede søkrigeren, byggede man ham et skib af sten til den sidste rejse. I bunden af den næsten 40 km lange Mariager Fjord, hvor den vigtige østjyske længdevej krydsede Onsild Å, anlagde en konge omkring år 1000 et stort cirkelrundt fæstningsanlæg, Fyrkat. Fæstningen var en af flere, der blev lagt ud over landet, og som kunne rumme en hel garnison af normanderkrigere. Inden for fæstningsvolden lå 16 ellipseformede huse, nøjagtigt ens, hver med en længde på 96 romerske fod. 2 gader inden for voldene krydsede hinanden og forbandt 4 porte, en til hver af verdenshjørnerne. På den tid borgen blev anlagt, løb Onsild Å helt ind til den nordligste vold og gav flåden adgang til havet, og på den anden side af engene fortsatte den østjyske længdevej mod nord af en dyb hulvej. Sådan havde garnisonen forbindelse både til land og hav, og kunne samtidig kontrollere den nord- og sydgående færdsel. Fyrkat bestod kun i nogle få år som fæstning. Så mistede den sin betydning og blev tilintetgjort ved brand. Men sådan som den opstod, med forbindelse både til land og hav, begyndte byerne nu at vokse op ved de østjyske fjorde. Nok havde flere af dem bestået førhen som fiskerlejre og samlingspladser for ledingflåden, men nu kom den nye tid, og med den handelen mellem verden udenfor. Handelen krævede sikre havne for fragtskibene. En sådan betingelse fandt man her i fjordene. Her var roligt vand, og varerne kunne befordres langt ind i selve landet. Også kongen fandt fjorde og indskæringer velegnede. På en lille ø mellem Mols og det øvrige Jylland rejste Erik Menved den stærke borg Kalø omkring 1315. En næsten 1000 meter lang brolagt dæmning blev anlagt ud til borgen. Borgens rolle i Danmarks historien blev kun ringe, men dens rolle i Nordens historie er alligevel betydningsfuld, som fangekvarter for Sveriges Gustav Vasa. Før Kalø havde hertug Abel grundlagt Koldinghus i 1248. Siden overtog kongen borgen og udvidede den. Udenom slottet voksede byen Kolding op. Andre steder skød byerne op omkring de nysanlagte kirker og kloster, som ved Mariager, hvor et birgittinerkloster, indviet til Jomfru Marie, gav navn til byen. Det
var ikke kirker eller slotte, der gjorde byerne levedygtige, men derimod handelen. Købmænd og håndværkere udgjorde byernes kerne. De havde søgt sammen her, hvor oplandets bønder kom ind for at handle. De geografiske grænser for byernes interesser var snævre. Lillebyens mentalitet opstod. Man betragtede sin by som hovedstad og oplandet som riget. Ude fra landet kom bønderne ikke blot for at købe, men også for at afsætte egne produkter. Frem til vore dage er folk kommet sammen på steder, hvor tiden skabte tradition for handel. Nye tider ændrer skikke og traditioner. Moderne byggeri vokser op uden for den gamle bykerne. Bygningskolosser maser sig ind imellem gamle huse. Den hyggelige lille by er ved at blive historie, sådan som personen i torvets statue allerede var det, da den blev rejst. Handelen er ikke længere enig om at sikre byernes beståen. Langs fjordene, hvor naturen giver mulighed for udnyttelse af råstoffer, skyder industrivirksomheder op. Ved Mariager Fjord er kridtformationer tilgængelige og udnyttes af kalkværker og cementfabrikker. Men ellers er det mere de fremmede og indførte råstoffer, man bearbejder. Ovne, jernbanevogne, togværk, tekstiler, elektriske artikler, mel, jernvarer og magetærskere er produkter, der fremstilles i de østjyske fjordbyer. Dybt inde i fjordene henter skibene byernes varer. En fjord er et farvand, hvor strømmen tegner et bugtet og lumsk sejlløb, der kræver lods som fører for skibene. På en fjord krydses søens og landets færdselsårer.
Så langt tilbage, som man kan huske, har en færgemand ført rejsen over fjorden her. Hvor fjordens dybde tillader det, klarer øboen trafikken til fastlandet på sin egen særlige måde. På en fjord leves hverdagens realisme. Den er grundlaget for mangens eksistens. Med en stage driver man tangskovens ål ind i klippens net. Sådan har det været skik at fiske her fra ældgammel tid. Fra far til søn er fiskeriet gået i arv i umindelige tider. En fjord er livets opretholdelse for nogle. For andre bare tumleplads på solfyldte sommerdage.
En fjord er et vand kranset af skove og marker, med høje skrænter og flade strandhænge. Den er dansk natur, som vi forestiller os den. Blid, smilende, hyggeligt og venligt, strækkende sig ind i landet. En fjord huser ved sine bredder på øer og næs tusinder af fugle. Over en fjords vande opfører disen og tågen og lysets lejen et ældgammelt spil om tidernes uforanderlighed. Dette var en fortælling om de havarme, der fra øst strækker sig ind i det, en vis magister Adam af Bremen engang kaldte det skrækindjagende Jylland. Og lad os slutte denne beretning med magister Adams egne ord. Se nu til det grusomme folkefærd, danerne, som med den hellige Gregors ord ikke vidste andet end skære tænder på barbarisk vis, men nu allerede kan istemme halleluja til Guds pris. Se til det røverfolk, der fordom hervede Galliens og Germaniens lande, således som vi har læst, men som nu er tilfreds med eget område.